I den her video der vil jeg snakke lidt om overførsler og hvad for en betydning det kan have for det at tage en uddannelse, mens man er indsat. Der er både den overførsel, når man går fra at være i arresten til at skulle hen i et fængsel og afsone, men der er også mange indsatte, der bliver rykket fra arrest til arrest eller fra fængsel til fængsel. Og det er det, jeg vil snakke lidt om i den her video, og hvad for en indflydelse det kan have på uddannelsesforløb. Og så vil jeg til sidst også sige lidt om den sidste overførsel, altså løsladelsen, og hvad det kan være rart at vide i forhold til uddannelse, og når den indsatte, du besøger, skal løslades. Den her video baserer sig på undersøgelsen Uddannelse til indsatte, som er en undersøgelse af indsattes egne oplevelser med at tage uddannelse under indsættelse. Først vil jeg sige noget om overførsler af arrester og fængsler imellem, og hvad for en indflydelse det kan have på det at tage en uddannelse, mens man er indsat. For mange indsatte er det at blive overført noget, de kommer til at opleve i løbet af deres indsættelse. Nogle mere end andre, men jeg har taget et par citater med for at prøve at give et indtryk af omfanget af det at blive overført. En skriver her: man bliver smidt rundt som en bold. En anden siger: jeg har siddet 11 forskellige steder på 20 måneder. Og en tredje skriver: jeg nåede 14 forskellige celler det første år som afsoner. Det er ikke alle indsatte, der bliver flyttet rundt i det omfang, men det giver alligevel et godt indtryk af, at det at blive overført er noget, de fleste indsatte vil prøve på et tidspunkt i løbet af deres indsættelse. Det kan både have en stor ustabilitet for den indsattes hverdag. Hverdagen, rutinerne og mulighederne kan variere meget fra institution til institution. Og det gælder selvfølgelig også i forhold til det at tage uddannelse. Langt de fleste af arrester og fængsler vil have et tilbud om uddannelse på grundskoleniveau. Men når vi kommer over det, så kan det variere meget, hvad udbuddet er. Det kan du også høre mere om i den video, vi har lavet om udbud af uddannelse i Kriminalforsorgen. Men det er for at sige, at når du bliver overflyttet fra en institution til en anden, så er det ikke nødvendigvis sikkert, at du kan fortsætte den uddannelse, du er i gang med. Og selv hvis den samme type af uddannelse bliver udbudt, er der heller ikke nogen garanti for, at der er plads til den indsatte på holdet. Vi har også haft spurgt de indsatte, om de har afbrudt en uddannelse, mens de enten har været i varetægt eller afsoning. Og mere end hver fjerde angiver faktisk at have afbrudt en uddannelse. Og blandt dem er det at blive overflyttet den mest hyppige årsag til at afbryde uddannelse. Det kan have en stor indflydelse på ens gejst for at tage uddannelse eller motivation for at fortsætte med at gå i uddannelse. Og det kan bare være rart for dig at vide, hvis det skulle ske for den indsatte, du besøger, så kan du måske gøre lidt ekstra for at holde uddannelseslysten i gang. I de fleste arrester og fængsler vil den indsatte kunne møde en uddannelsesvejleder, som kan hjælpe med at fortælle om, hvad for nogle uddannelsesmuligheder der findes. De indsatte, der får uddannelsesvejledning, er overordnet set faktisk rigtig glade for den her vejledning og oplever, at uddannelsesvejlederne gerne vil hjælpe dem i gang med uddannelse. Der er dog det problem, at mange indsatte aldrig når at opleve den her uddannelsesvejledning. At meget af informationen om uddannelse bliver spredt fra mund til mund, fra indsat til indsat. Og det kan være et problem, både i forhold til adgangen til den her viden, hvor er man henne i de sociale dynamikker. Men det kan også føre til, at der bliver spredt forkerte informationer om, hvad der faktisk kan lade sig gøre. Det er jo blandt andet at se i lyset af det her, jeg lige har beskrevet med, at udbuddet kan variere så meget fra institution til institution. Men når jeg så nævner uddannelsesvejlederne, så er det med en opfordring til, at du kan tale med den indsatte, du besøger om, at tage fat i uddannelsesvejlederen og høre om, hvad der kan være af uddannelsesmuligheder det sted, hvor du skal hen, og enten være i varetægt eller afsoning, når du skal overflyttes. Jeg vil dog i den forbindelse også nævne, at det kan være en udfordring, at det heller ikke er altid, at uddannelsesvejlederne selv ved det. Den sidste overførsel i forbindelse med indsættelse, det er løsladelsen. Der kan være så mange forskellige forhold, der spiller ind på, hvordan den indsatte oplever løsladelsen. Forhold til ens familie og venner, om man har et arbejde, en uddannelse, om man har et sted at bo, hvor meget gæld man har, hvor længe man har været indsat, er alt sammen nogle af de forhold, som påvirker den indsattes oplevelse af løsladelsen. Det er også en situation, hvor man skal vende sig til lige pludselig at skulle strukturere sin hverdag igen selv. Efter noget tid, hvor man har været vant til, at det er nogle andre, der har stor indflydelse på, hvordan ens hverdag er struktureret. Mange indsatte kan godt føle sig alene i den her overgang til løsladelse, blandt andet fordi
vejledningen i forbindelse med løsladelse opleves som relativt sparsom. Det gælder også, når det kommer til uddannelse. Og det er her, du kan hjælpe den indsatte med at være klædt på til at kunne fortsætte uddannelse efter løsladelse. For det kan være svært at opsøge den her information selv. Ligesom at uddannelse for nogle indsatte også er en fremmed verden. Så hvad er det for et uddannelsessted, man skal kontakte? Hvordan kan den indsatte fortsætte sin uddannelse efter løsladelse? Det er noget af det, du kan hjælpe med i en svær tid. Du kan læse meget mere i vores rapport Uddannelse til indsatte, som du kan hente på vores hjemmeside tænkperspektiv.dk.